Programmet præsenteres af Knuthenborg Park og Safari. Jeg tror, at det lugter sød. Ja. Og de er meget hurtige. De lærer lige som... De er tunge. Ja. Så laver de... Så tager de hælen op og laver lort på græsset. Ja, det tror jeg også. Måske var jeg det 1000. Programmet blev præsenteret af Knuthenborg Park og Safari.